Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Vi blev straffet primært i første halvleg, fordi vi ikke selv var dygtige nok, og Randers scorede stort set på alt, hvad de havde. De får så en mand udvist, og der får vi gejsten tilbage, men vi formår ikke rigtigt, og vi formår i hvert fald ikke at få scoret det ene mål, som der skal til for at åbne kampen op igen. Det er altid svært her 20 minutter efter en fodboldkamp er slut og komme med gode forklaringer, men hvad tænker du egentlig er forklaringen på, som du siger, at vi ikke er klar, og vi ikke vinder de dueller osv., som vi skal i første halvleg for at være med i den der fodboldkamp? Ja, det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Jeg tror heller, jeg vil svare på den, når vi har siddet og kigget kampen morgen igennem. Som jeg sagde, vi bliver straffet på et par fejl, som vi laver. Maxø er sindssygt uheldig, han glider i det fjerde minut. Det er rigtig, rigtig synd for ham også. Og for os alle sammen. Vi var der ikke 100%, og det bliver vi straffet for. Vi taber kampen i første halvleg. Hvad gør vi for at komme hurtigt videre nu her? Jeg tror bare, at vi skal rive den her side ud af bogen, og så skal vi kigge fremad. Vi har en masse gode kampe foran os, med en masse muligheder, så vi må ud og knokle videre og lægge den her kamp bag os.